Jeg hedder Bent, og jeg er en isbjørn. Og i dag vil jeg vise jer mit... Au, det er ondt. Helt ærligt. Nå, jeg tror min ven, han kommer lige om lidt. Han hedder Theo, og jeg er også sådan en... Jeg blev fundet på sygehuset, fordi jeg skulle blive syg. Og jeg tror, han kommer nu, min ven. Hej, ven. Skal vi lege i dag? Ja, det kan vi godt. Okay, skal vi gå til vandet og lege? Ja. Okay, så er vi her. Skal vi lege i vandet? Ja. Her kommer der et vand. Du får selv vand. Plask. Du kommer ned under vandet. Du kan også bare komme ned under vandet, du kan. Kom så, bliv dernede. Kom så. Nu er det nok. Hej, farvel. Dubi, der, jeg hedder Kai. Dubi, Kai. Det skal lige gå 2 minutter.